Drenge, hvad er en boomer? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke, men det skal vi finde ud af i dag. Kom med. Hvis jeg siger ordet boomer, ved I, hvad det betyder? Humor. Ved I ikke, hvad en boomer er? Er det film? Nej. Det er en boomerang. Nej, hvad? Hvis I skal gætte på, hvad det betyder. Boomerang. Boomer. Nej. En, der ikke forstår trends, tror jeg. Er din mor en boomer? Ja. Hvorfor er hun en boomer? Fordi hun er altid ligesom, åh nej, du skal ikke gøre det, du skal ikke købe det. Og det er ligesom, ej, du er such en boomer. Ligesom. Bare stop. Har du nogensinde kaldt hende cringe? Ja, yeah, mange gange. Do you know what a boomer is? No. No? Yeah. It's nothing sexy. It's like old parents that are kind of cringe and annoying. Okay, have a nice day. Hej, hej. Det er et godt begreb. Kender I nogle boomer? Min far. Hvad sagde din far? Jeg føler mig virkelig dum. Jeg tror faktisk, at jeres veninde er en boomer. Det er nok derfor, hun ikke ved, hvad det betyder. Yeah. Jeg tænkte på sådan en boomerang. Jeg fatter det faktisk ikke, det begreb. Altså, jeg synes måske, det er federe at bare sige, at man er halvirriterende og sådan lidt gammel i det. Altså, fordi vi er gamle, det skal man jo huske, vi er jo virkelig kloge. Også om sundhed og sådan noget, ikke? Altså. Ej, Oliver, det er min knæ. Jeg tror også, jeg er ved at blive lidt træt. Jeg tror, jeg skal have mig en lille middagslur, måske. Okay, boomer. Må jeg spørge dig om ting? Hvornår plejer du at tage din middagslur? Ikke efter min hjerne er begyndt at fungere. Ja, altså, jeg plejer ikke rigtig at tage en middagslur. Er du på vej hjem at tage en middagslur? Nej. Hvorfor ikke? Du ligner en, der havde travlt. Jamen, det har jeg faktisk også. Hvornår plejer du at tage din middagslur? Mest i weekenden. Man kan bare ikke sove om dagen. Det er for lyst. Det er sådan lidt for... Og man har også for meget at tage sig til, altså. Er det Mette Frederiksens skyld, at I ikke får en middagslur? Hendes skyld. Vi elsker Mette, altså. Jeg elsker Mette. Love you. Hvornår sådan på dagen plejer I at tage jeres middagslur? Som nu? Ja. Nå, men godnat, så godt. Tak. Er du på vej hjem at tage en middagslur? Nej. Når jeg tager middagsluren, så er det sådan, at vi har lidt tid, det er kun, når jeg er fri. Jeg sover ikke til middag. Når jeg falder i søvn. Du er måske aldrig træt. Nej. Kun, når jeg er fri. Hvornår tager I middagslur? Det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Hvorfor lyder det som om, at der er nogen, der har stillet jer det spørgsmål 17 gange i dag? Fordi du spurgte. Jamen, jeg tror, jeg skal hjem og have mig den lur snart. Simpelthen, jeg vil blive alt for træt. Ja, der er i hvert fald ikke nogen tvivl om, at de unge og de ældre, de... Og så? Det lader til, at de unge og de ældre sover lige meget til middag. Men hvem gør mest for klimaet? Hvad har I gjort for at redde klimaet i dag? brugt håndsprit. ja. Har I brugt håndsprit i dag for at redde klimaet? Jeg tænker ikke, vi har brugt det for at redde klimaet i hvert fald. Hvad har I så gjort for at redde klimaet? Vask hænder. What? Metalsugerør. Save the turtles. det ved jeg ikke. Ikke det store. Har I brugt håndsprit? Ja, det har vi. Altså, så har I reddet klimaet en lille smule. You all come to us young people for hope. Hvad har I gjort for at redde klimaet i dag? Ikke lige noget umiddelbart, tror jeg. Har I brugt håndsprit? Ja, jo, det har vi. Hvordan redder håndsprit klimaet? Det redder jo faktisk ikke rigtig klimaet, vel? Eller, ja, det ved jeg ikke lige. Hvad har I gjort for at redde klimaet i dag? Cyklet. Ja. Godt. Tak. Jeg har taget cyklen. Nej, det har du ikke. Han har kørt i hans mors bil, så det har han ikke. What we do? We do bicycle. Bicycle. Yes. Oui. It doesn't save the climate? I don't think it will save the climate. I just think it will just help you from the virus. Oh. Hvad synes du om sådan folk med næsepiercinger? Det ved jeg ikke. Det er mest de yngre, ikke? Fuck, det er sejt. Jeg synes, det er altså, sejt. Det kan glæde nogle bestemte. Hvis du har den her, så er det lidt sådan, man er en tyr. Godt. Men sådan, hvis det er her eller sådan noget. Ej, no hate til godt. Det kan være sejt til nogen her. Det kan jeg ikke lide. Og de skal ikke komme hjem til mig. Et spørgsmål til dig, det er så dejligt. Jeg vil ikke have sådan en svigerdatter. Ja, det synes jeg ikke er så pænt, men altså...
Nu når politiet kører forbi, så kan man godt være bekendt, når de, bare fordi de har kommet til at få sådan en piercing, eller hvad det kalder man sig, ikke? Ja, lige præcis. Det synes jeg er fint, min kæreste har næsepiercing. Altså, jeg synes, det er helt fint. Jeg synes det er sej, ja. Har din mor en næsepiercing? Ja, faktisk, det gør hun. Okay. Det synes jeg klæder tyren godt. Har du nogensinde set nogen, der bare havde en næsepiercing, hvor du tænkte sådan, nej, ja, det går bare ikke? Ja. Altså, der er folk, der har det helt hoved, hvor man tænker, det kan jo godt klæde nogen, altså, det kommer jo an på, hvem der har den. Nogle navne på? Det kan vi ikke. Niels Jørgensen. Hvad tror I, at jeres ungdom har det hårdere, eller jeres forældres? Forældres, ja. Fordi de har jo ikke ligesom telefon, eller ligesom... Eller TikTok. Ja, eller TikTok, ja. Det må have været mega svært at leve uden, tænker jeg. Det er svært. Jeg elsker TikTok. Jeg føler bare dengang lidt... Dengang blev man ikke curled så meget. Ja. Curled. Hvad fanden er det for noget? Det er et godt begreb. Curled? Altså... At man blev sådan... Man fik krøller, eller... Det er sådan en curling, mor. Det er sådan... Altså, eller en curling. Nu vågnede Boomer op herovre. Så det er sådan, jeg skal nok tømme madkassen, og... Er nogen af jeres forældre sådan det curling... Har du nogensinde klappet, når flyet lander? Jeg tror, det var nej. Sorry? You clap when the plane lands. You clap? Do you clap your hands when the plane lands? No. Har du nogensinde klappet, når flyet lander? Ja, det har jeg. Ja? Det har jeg. Nej, ikke rigtigt. Nej. Hvad synes du om folk, der gør det? Det var old fashion. Det er mange år siden, man gjorde det. Ja. Nå, der var simpelthen en gang, man gjorde det. Er det sådan? Da folk kom hjem fra Mallorca, så var der altid klap i hænderne. Jeg ved ikke, hvorfor. Nej. Jeg har så meget flyskræk. Jeg klapper hver gang, også selvom jeg er den eneste. Også en spontan tur til Mallorca? Der... Ja, nu laver vi ikke nogen spontan tur til Mallorca. Gjorde vi, så ville det også få et klap. Det var simpelthen alt, vi havde for i dag, og jeg er selv blevet en lille smule klogere på klimaet. Jeg var sgu ikke klar over, at håndsprit simpelthen redder klimaet. Hvem skulle have troet det? Men i hvert fald, hvis I har et rigtig godt forslag til et emne, vi kunne lave en Oscar på, så skriv ned i kommentarfeltet. Og hvis I kunne lide den her video, så husk at smide et like. Tak fordi I så med.